Jamen hej, som du nævnte, så har vi jo et samarbejde nu med Tamo og Amager Finansbank. Vi blev spurgt, om vi kunne komme i dag og fortælle en masse ting. Og det har vi sagt ja til. Tamo samarbejder med Amager Finansbank, og hvorfor gør I det? Det gør vi, fordi vi havde brug for, at der var en professionel bank, der ville tage vores elever alvorligt og gad gå ind i et forhold, hvor man kunne rådgive, vejlede og undervise dem i ting, som vi andre ikke kan nå. Ting, der betyder meget for vores elever, for at de kommer videre. Om det er deres gæld, eller RKI-registrering, eller opsparing. Men simpelthen finde en professionel samarbejdspartner, der ikke så vores unge som et problem. Vi har udelukket for jeres skyld, så hvis der er nogen, der efterfølgende har nogle individuelle spørgsmål omkring deres økonomi, eller noget generelt i det emne, jamen, så mødes vi bare en dag bagefter og tager de spørgsmål fra sig. Hvad tror du, eleverne får ud af sådan et besøg fra banken? Jeg tror, at de får det ud af det, at de får et nyt syn på deres egne problemer, men at de også finder ud af, at en bank, det er faktisk noget, der kan bruges til at hjælpe dem med at komme videre. Christine, hvad synes du om, at Arbejdernes Landsbank kommer på besøg og rådgiver eleverne? Jeg synes faktisk, det er super fedt. Jeg blev lidt overrasket over, da de kom og sagde, at de kom og gerne vil støtte os unge mennesker herude. Det er en god mulighed. Det er sjældent, det kommer andre steder. Der er nogle af os, der har svært ved økonomi og sådan noget. Så synes jeg, det er meget godt, at de lige kan komme og snakke med os en gang, så man kan få styr på det igen. Hvad får du ud af sådan et besøg fra banken? Jeg kommer muligvis ud af min RKI og kommer godt igennem livet. Jeg får hjælp til mine personlige ting, til de ting, jeg skal bruge hjælp til. Det er at få lidt styr på min RKI og så få styr på, hvordan jeg skal sætte alle mine ting op med forsikringer osv. Altså, jeg har fundet ud af, at det er mig og min kæreste nu, vi kan få en fælles konto hos dem og sådan noget, og det har vi ikke kunnet før, så kan jeg få betalt nogle regninger, som jeg ikke har været særlig god til at betale og sådan noget. Jeg har fået ud af omkring opsparing og sådan noget. Hvordan har du det generelt med ting som bank og privatøkonomi og budget? Ikke så godt. Jeg er rigtig dårlig til sådan noget med økonomi og sådan noget. Det har jeg det med at lægge bag mig. Jamen altså, budget, det har jeg aldrig rigtig gjort mig i. Det er noget, jeg først er begyndt at gøre nu. Jeg har aldrig haft noget med banken at gøre. Jeg har først fået et hævekort nu. Er der noget, der kom bag på dig i dag, eller noget, du er blevet lidt klogere på? Jeg er blevet lidt klogere på RKI'en. Det der med RKI blev jeg faktisk klogere på. Jeg troede, man ville blive ved med at være der, hvis man var kommet derind i 5 år. Men det finder jeg så ud af, det gør man så ikke, hvis man får betalt det hele. Jamen, det kom bag på mig, at de tager kunderne til sig. Alex, hvad siger du til at komme ud og rådgive eleverne her på skolen? Jamen, det har været sindssygt inspirerende egentlig, at se, hvilken type mennesker der er herude. Fordi det er jo nogen, der har brug for en ekstra hånd, nogen, der har brug for noget ekstra hjælp. Og man bliver taget ud med åben hånd, jo. Så det har været super, super inspirerende og super spændende. Det store spørgsmål i dag, det var RKI. Vi blev spurgt rigtig, rigtig meget om angående RKI og gældssanering. De vil rigtig gerne vide, hvordan man kommer ud. Hvordan man kommer ud af RKI og kommer videre på en god måde. Da de fleste faktisk tror, at hvis man står længere i RKI, så skylder man ikke nogen penge, når de 5 år om. Men sådan hænger verden desværre ikke sammen. Hvad fornemmer du, at eleverne har brug for her? Eleverne har brug for et ekstra skub bag. De har motivation, de har viljestyrken til at komme ud af det her, men de har brug for nogen, som også anerkender det og vil tage sig den ekstra tid, som de faktisk har brug for. De brænder ind med nogle drømme og nogle ambitioner omkring kørekort og indskud, og så hænger de med en klods om benet, når jeg går i. Så de savner noget hjælp og noget vejledning omkring at komme ud.